Velkommen til Krigsnyhedskanalen. Mens den voldsomme krig mellem Ukraine og Rusland fortsætter, er de enorme tab, som det russiske militær har lidt, fortsat en stor bekymring. Udover antallet af russiske soldater, der er dræbt i sammenstød mellem de to landes hære, stiger antallet af russere, der tages til fange af den ukrainske hær eller flygter fra fronten og overgiver sig til den ukrainske hær. I begyndelsen af august lavede den ukrainske hær et overraskelsesangreb på Ruslands Kursk-region og tog kontrol over næsten 500 kvadratkilometer af territorium i det sydlige Rusland. Efterhånden som den ukrainske hærs fremmarch mod Kursk fortsætter, Hardy Tab, som den russiske hær led, nåede et niveau, der er blevet en kilde til frustration for Kreml. Ikke kun antallet af døde soldater, men også antallet af soldater, der er taget til fange af den ukrainske hær, er ikke holdt op med at stige siden begyndelsen af operationen. I den sidste operation var den ukrainske hærs tilfangetagelse af omkring 700 tjetjenske soldater dagens vigtigste begivenhed. Så hvordan overgiver russiske soldater sig til den ukrainske hær? Vi vil sammen undersøge detaljerne om de seneste begivenheder og konflikter i den ukrainske krig. Glem ikke at abonnere på vores kanal. Aktiver notifikationer og likes for at blive informeret om vores indhold. Soldater fra rekognoseringsenheden i den 95. Polske luftborne brigade af de væbnede styrker i Ukraine ødelagde angrebsgruppen fra det 165. Landende kavaleri fra den russiske stillehavsflåde under et sammenstød i Kursk-regionen. Kommandoen for de luftborne angrebstropper fra Ukraines væbnede styrker rapporterede dette på sociale netværk og offentliggjorde en video om det. Det rapporterede Sensor. Nat. Kun 2 af russerne ved, hvordan de skal bruge deres hjerner. De ville redde deres liv og gav op. De fik straks lægehjælp. Condemn, der frivilligt overgav sig, blev Reddit. Resten af angriberne blev revet i stykker i kamp af faldskærmstropperne. Derudover tildelte ukrainske soldater fra den 95. brigade et hårdt slag mod Akhmat Special Forces enheden af tjetjenske formationer under kampe i Kursk-regionen. Som et resultat af konfrontationen lykkedes det soldaterne fra den 95. Separate Air Assault Brigade af Ukraines væbnede styrker at eliminere et betydeligt antal Akhmat-krigere, og kun en lille gruppe overlevede. Frivilligt overgivet sig. Videoen af angrebet blev offentliggjort af den ukrainske kanal 365 Telegram. De overlevende Special Forces soldater takkede det ukrainske militær for den indledende medicinske bistand og vil blive en del af udvekslingsfonden for den efterfølgende udveksling af fanger. Resten af de russiske specialstyrker døde. Ligene af soldaterne blev efterladt i skovbæltet spredt ud over slagmarken. Krigere fra de ukrainske væbnede styrker udgav en video fra stedet for slaget, der viser resultaterne og omfanget af russiske tab. Oplysninger om placeringen af slaget er endnu ikke blevet officielt bekræftet, men tilstedeværelsen af flere tjetjenske enheder, herunder Akhmat-krigere, i Kursk-regionen var allerede blevet rapporteret. Senere annoncerede det ukrainske militær tabene af russiske tropper i Kursk-regionen. Specifikt fangede de ukrainske væbnede styrker mere end 700 russere. Ifølge generalstaben for de væbnede styrker i Ukraine har den russiske føderation siden begyndelsen af Kursk-operationen mistet 18.000 soldater. De uafholdelige tab beløb sig til 62. De medicinske tab beløb sig til 10.46 og fangernes tab beløb sig til 1.000. Derudover ødelagde Ukraines væbnede styrker 45 kampvogne, 206 pansrede kampvogne, 565 lastbiler, 99 artillerisystemer, 5 MLAS tilhørende den russiske hær under Kursk-operationen. Siden begyndelsen af Kursk-operationen har fejlene i den tjetjenske enhed Akhmat, som er under protektion af den tjetjenske leder Ramzan Kadyrov, næsten præget den ukrainske krig. Akhmat-enheden, som skulle bevogte grænsen, befandt sig selv i centrum af en skandale før invasionen af de ukrainske væbnede styrker. Dette skyldtes udtalelser fra krigskorrespondenter, som rapporterede, at Kadyrovs mænd gemte sig bag tropperne. Da angrebet fandt sted, blev det klart, at Akhmat ikke var i stand til eller uvillig til at forhindre de ukrainske væbnede styrker i at invadere russisk territorium. Abdi Alodnov, lederen af Akhmat-styrken under Kadyrovs protektion, vildledte gentagne gange seerne ved at hævde, at situationen i Kursk-regionen ikke var alvorlig, og at der ikke var sket noget forfærdeligt. Han afviste derefter ideen om, at Akhmat-krigere var blevet tilbageholdt. Ifølge deres påstande var det en anden Akhmat. Faktisk er der mere end en sådan enhed, hvilket skaber stor usikkerhed. Endelig dukkede prikken over i'et op i weekenden. En video uploadet til Telegram-kanaler, der gik viralt, viste 2 tjetjenere, der plyndrede en mobiltelefonbutik, der var forladt af dens ejere i Kursk-regionen. Ligesom journalister var i stand til at identificere en af dem som medlem af de tjetjenske sikkerhedsstyrker, anerkendte russiske militærbloggere dem som repræsentanter for de russiske væbnede styrker. Det er det ikke overraskende, givet baggrunden for det præsenterede materiale, at Kadyrovs PR-team begyndte at sprede falske opsigtsvækkende nyheder. Næsten som om Elon Musk selv havde sendt en Cybertruck til Kadyrov. Først stod det klart, at Kadyrov gjorde grin med situationen, men Musk præciserede senere, at det ikke var tilfældet. Jeg tror,
at Cybertrucken blev købt til Kadyrov gennem en grov ordning i et land beliggende i den arabiske region. Men det skal også bemærkes, at ifølge regeringen er 80% af Ahmaderne under Alaudinovs kommando ikke tjetjenere, men frivillige fra andre regioner. Kadyrov menes at have skånet sine egne vagter og ikke ansat dem i Ukraine-konflikten, selvom han stadig kan finde ansøgninger til dem. Hidtil har de fleste af Kadyrovs tab været omdømmemæssige. I mellemtiden har lederen af det tjetjenske folk, Ramzan Kadyrov, offentliggjort en video, hvor en Cybertruck bevæbnet med et maskingevær ses. Han hævdede, at Elon Musk havde givet det til ham som en donation og udtrykte sin hensigt om at levere det til Asemo-området. Mange tak, Elon Kadyrov. Besøg Grozny, og jeg vil behandle dig som den mest fremtrædende gæst, jeg nogensinde har haft, sagde Kadyrov i videoen. Han tilføjede, forretningsmanden, der leverer køretøjer forberedt til militær brug til et land, der er sanktioneret af USA, og som åbent arbejder mod USA, holdt en tale på United States Military Academy i West Point, da en bruger på sociale medier spurgte ham, hvorfor han deltog i arrangementet. Musks svar var virkelig, du er så naiv og true, at jeg gav en Cybertruck til en russisk general. En anden påstand, Musk fremsatte for et par år siden, var, at han ikke havde givet et elektrisk køretøj til den hviderussiske præsident Lukashenko. Den ukrainske hær har offentliggjort dokumenterne fra flere kadyrovister fra Akhmat-enheden, som blev slået af de ukrainske væbnede styrker, da de kom ind i Kursk-regionen. Det ukrainske militær offentliggjorde også billeder af dokumenterne. Ifølge 235th Assault Brigade, adskilt fra Kharkiv, blev billedet uploadet til organisationens Telegram-kanal. Under den ukrainske hærs indtog i Kursk-regionen lykkedes det ifølge oplysninger fra Deep State-projektet den separate 225 Assault Brigade at ødelægge Akhmat-enheden. Disse oplysninger blev støttet af det ukrainske militær. For at give yderligere bevis for rigtigheden af disse oplysninger delte de et foto, der viser dokumenterne fra kadyrovisterne, der blev angrebet af de ukrainske væbnede styrker. Ifølge den militære institution var det på det tidspunkt svært at skelne mellem dem, der blev udryddet som kadyrovister, og dem, der blev tvunget til at forlade slagmarken. Opmærksomheden fra Ukraines væbnede styrker blev også henledt på det faktum, at kroppens tilstand endnu ikke tillader nøjagtigt at bestemme navnene på dem. Der døde. Antallet af de talrige fangede kadyrovister er heller ikke kendt i øjeblikket, da den russiske hær overgav sig i de første dage af den offensive strategi. I sidste uge offentliggjorde generalløjtnant Oleksandr Pavlyuk, chef for de ukrainske landstyrker, nye billeder af russiske soldater, der overgav sig til de ukrainske væbnede styrker i Kursk-regionen i den russiske føderation. Underteksten til videoen lyder, de ukrainske jordstyrker fortsætter med at genopbygge udvekslingsfonden. Det skal bemærkes, at den dag, hvor videoen blev frigivet, fangede den separate mekaniserede steppebrigade 13 russere, hvoraf 4 blev alvorligt såret. Pavlyuk sagde i en erklæring Operation Kursk, efter 5 dages hårde kampe løb fjenden tør for vand og ammunition. Som et resultat blev det hvide flag hejst. De russiske tropper befandt sig derefter fuldstændig omringet i den russiske landsby Kremenoye i Kursk-regionen. Dette blev rapporteret af den ukrainske generalstab. Ifølge generalstaben var russerne fra de første dage af Sharfu-operationen i Kursk faktisk i en operationel omringning i området. Analytikere siger, at det på det seneste har været muligt helt at omringe gruppen i landsbyen, men russerne gør med jævne mellemrum vellykkede forsøg på at trænge ind i de omkringliggende enheder på jagt efter ammunition og mad. Ifølge embedsmænd i den ukrainske hær er det blevet rapporteret mere end én gang, at Kremenoy er blevet ryddet, men russerne er der stadig. På den ene side ville rydning af byen kræve mange styrker og ressourcer, men på den anden side sidder russiske tropper fast der og udfører hovedsageligt defensive aktioner, sagde embedsmændene. Derudover fangede specialstyrker fra den ukrainske sikkerhedstjeneste i sidste uge 102 soldater fra den russiske føderation. Dette er den største operation, hvor russiske soldater er blevet fanget. Detaljerne om operationen blev kommunikeret af kilder fra Ukraines sikkerhedstjeneste, SSU. SSU-kilder understregede, at russerne ikke ville overgive sig. Der var for mange forsyninger og ammunition. Kilderne indikerede, at soldater fra det 4. motoriserede riffelregiment af de russiske væbnede styrker og den tjetjenske Ahmad specialenhed blev taget til fange. Specialoperationen blev udført af jægere fra Alfas specialenhed. De erobrede og ryddede en russisk fæstning, befæstet på alle sider, kvalitativt konkretiseret og forstærket. På sit territorium placerede den russiske føderation underjordisk kommunikation, værelser til indkvartering af soldater, en kantine, et våbenrum og endda et badehus. Under erobringen viste den ukrainske hær bunkeren, hvor 102 russiske soldater gemte sig. Videoen blev lagt på internettet. Forfatteren til videoen er en af de krigere, der ledede operationen for at fange et rekordstort antal russiske soldater under den storstilede krig. Ifølge uafhængige kilder viser billederne russiske og tjetjenske soldater, Ahmad, i en stor bunker med separate blokke og endda et toilet. Ifølge nogle kanaler var der også et badehus i bunkeren.
C-symboler kan ses på dørene til bunkeren. Bunkeren var også udstyret med generatorer, og der var arrangeret forsvarspositioner. Soldaten, der optog videoen, kommenterer, at du virkelig kan fare vild her. Dette viser os, hvor stor bunkeren, hvor de russiske soldater blev fanget, var. Derudover overgav et kompagni russiske soldater sig frivilligt til SAFU i Kursk-regionen. Dette blev rapporteret af pressetjenesten for Kryvyi-Rih-projektet. Det skal bemærkes, at soldaterne overgav sig dagen før. Denne beslutning blev truffet af mere end 100 russere, som blev forladt af deres befalingsmænd. Det er forståeligt nok svært at kæmpe, når du er styret af arrogante skattetyve, og da vingerne bliver bevogtet af Kadyrovs bøller, som forlod alt og alt bare for at de ikke selv skulle blive fanget, understregede pressetjenesten i I Want to Live-projektet. Projektets pressetjeneste udtrykte også i spøg taknemmelighed over for Alexander Lapan, chef for den russiske Nordgruppe. Vi takker general Lapan for at hjælpe os med succes i Kursk-regionen og Kharkiv-regionen, for hvis forsvar han var ansvarlig i 2022, hedder det i erklæringen. Sammenfattende har den ukrainske hær fanget mere end 200 russiske soldater i de sidste 2 uger, det største antal tilfangetagelser i hele den ukrainske krig. Desuden tvang det store antal russiske soldater, der blev taget til fange under kampene i Kursk-regionen, Kreml til at tage et hidtil uset skridt. For første gang har den russiske føderation indledt forhandlinger med Ukraine om en fangeudveksling. Ifølge ukrainske embedsmænd blev dette udtalt af ombudsmand Dmytro Lubinets under et interview. Lubinets rapporterede om samtalen indledt af russisk side med ombudsmanden for den russiske føderation Tatiana Moskalkova. Udvekslingen af information finder sted nu, sagde Lubinets og tilføjede, at Kiev samtidig informerer internationale organisationer om beskyttelsen af russiske krigsfangers rettigheder. De ukrainske myndigheder erklærede sig rede til at fortsætte udvekslingsprocessen i overensstemmelse med Genève-konventionen. Ombudsmanden bemærkede også, at Ukraine er klar til at åbne humanitære korridorer for evakuering af civile fra slagmarken i Kursk-regionen. Det skal dog huskes, at den ukrainske hær allerede yder humanitær hjælp til indbyggerne i regionen med mad, vand og medicin. Disse oplysninger blev bekræftet af vicepremierminister Irina Bereshchuk. Ukraines indenrigsministerium har åbnet en 24-timers hotline for indbyggere i Kursk-regionen, som har brug for humanitær bistand og ønsker at blive evakueret til Ukraines territorium. Ukrainske styrker lancerede for nylig et forstærket mekaniseret angreb på størrelse med de russiske stillinger i Gluskovski Rajon, der ligger vest for den ukrainske hovedfront i Kursk-regionen. Russiske tropper forsøgte også at genindtage nogle stillinger, men generelt forblev frontlinjen i dette område uændret i 24 timer. Det fremgår af en rapport fra Instituttet for Undersøgelse af Krig. Eksperter bemærkede uundgåeligheden af den russiske præsident Vladimir Putins beslutning om at udsende tropper til Kursk-regionen og hævdede, at kommandoen fra de russiske væbnede styrker havde beordret sine soldater til at behandle ukrainske krigsfanger. Ifølge analytikere viser geolokaliserede billeder, der blev frigivet den 26. oktober. Ukrainske styrker, der lancerer et forstærket mekaniseret angreb på størrelse med en peloton øst for Noviput, sydvest for Glushkovo. Billederne viser også russiske styrker, der gentager stillinger øst for Noviput, muligvis på et tidligere tidspunkt, og ukrainske styrker, der holder stillinger sydøst for Noviput langs den russisk-ukrainske internationale grænse. Tilsyneladende opererer den russiske 100 Oktarisa VDV-division nær Noviput. Også den 26. oktober fortsatte ukrainske og russiske styrker kampene på Ukraines hovedfront i Kursk-regionen, men frontlinjen var uændret. Russiske kilder, herunder det russiske forsvarsministerium, oplyste, at kampene fortsatte den 24. og 26. oktober nær Novoibanovka, Lyubimovka og Zelenisliak, sydøst for Koronevo, nær Kamyshovka, nord for Sudza, nær Pogrebki, Himalaya, nordvest for Sudza og nær Plakovo, syd for Sudza. 1000 russiske bloggere hævdede, at ukrainske styrker fortsatte operationerne i Darino, sydøst for Koronevo. Elementer af det 130. VDV-regiment fortsatte med at operere nær Lyubimovka og Zelenisliak. ISDV erklærede, at præsident Putin fortsatte med at gentage overdrevne påstande om Ruslands fremskridt i Kursk-regionen, midt i de igangværende ukrainske offensive operationer og den forestående udsendelse af nordkoreanske tropper til at kæmpe i regionen. Den 25. oktober fortalte Putin-Kreml-korrespondent Pavel Zarubin, at for 2 uger siden brød elementer fra den russiske 165. Marinebrigade igennem ukrainske forsvar omkring 10 km fra den russisk-ukrainske internationale grænse og rykkede frem til uspecificerede positioner nær grænsen. Putin udtalte, at elementer fra OT, russiske Marinebrigade, 51, Pelumero og 137, Luftborne Regimenter, 51, VDV Regiment og 80, VDV Separate Brigade deltog i disse operationer. Præsident Putin hævdede endnu en gang, at russiske styrker havde omringet 2.000 ukrainske styrker i et område på omkring 6 km gange 15 km. Putin hævdede også, at russiske styrker garanterede sikkerheden for ukrainske krigsfanger. En talsmand for en ukrainsk brigade,
der opererer mod Kursk, rapporterede imidlertid, at russiske befalingsmænd havde givet ordre til ikke at tage ukrainske krigsfanger og muligvis i stedet dræbe ukrainske soldater, der overgav sig eller blev taget til fange af russiske styrker. Den ukrainske øverstkommanderende oberstgeneral Oleksandr Syrskij har markant afvist Putins tidligere påstande om, at russiske styrker omringede ukrainske styrker i Kursk-regionen den 25. oktober. Militære eksperter understregede, at Putins interview med Zarubin blev udsendt på russisk stats-tv og er en del af Kremls bestræbelser på at forklare dets manglende afgørende afvisning af Ukraines angreb på Kursk-regionen næsten 3 måneder senere. Udsendelsen gik forud for nyheden om den forestående ankomst af nordkoreanske tropper til Kursk-regionen. Det er også muligt, at Putin skaber informationsbetingelserne for at give russiske styrker kredit for eventuelle fremskridt fra nordkoreanske tropper i at genvinde kontrollen over russisk territorium i Kursk. Hvad synes du om det? Fortæl os din mening i kommentarerne. Glem ikke at abonnere på vores kanal og aktivere notifikationer for at blive informeret om nye videoer. Tak fordi du følger os.